Halløj, og velkommen til. I dag der er lavet jeg simpelthen fejl, at jeg sidder og optager med facecam. Det burde jeg ikke have gjort, fordi det er fucking varmt. Så det går, at der kommer nogle videoer i fremtiden her, hvor det ikke har det på, fordi hvis det er for varmt, så det, man skal sidde med sådan et lys foran sig for at lyse sit ansigt op. Det er frustrerende, fordi ja, det er virkelig, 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 virkelig varmt. Men vi spiller i dag sammen med Isco og Saki. Og så smuttede Isco, fordi han skulle tidligt i seng, fordi han skulle på arbejde. Og så spillede vi lidt duo bagefter. Og vi legede lidt med bilerne, klarede lidt challenges for Isco, og ja, vi hyggede os. Havde nogle gode games faktisk. Også nogle lidt dårlige nogle, men sådan er det jo. Ja, lad os bare komme i gang. Okay, skal du se noget virkelig trist? Lad mig se. Den er muted! Ha! Nå, det er den der! Jeg troede, det var never gonna give you up. Nej. Nej, vent lige. Er vi så claimet for alle de gange, vi har brugt den? Ikke endnu i hvert fald. Åh, oh, nej. Vi er fucked. Ja, vi er lidt fucked. Fucking K-pop lort. Den kan du bare klippe ind, hvis jeg gerne vil bruge den til at takke. Mange tak. Det er hov, Isco. Ja, Isco kan godt høre den. Ja, jeg kan godt høre den. Så der står der nummer på dem. Ja, fire. Der var noget med, at du var med fire. Hvad er det, vi leder efter? Det er den her bygning, tror jeg. Vi leder efter en hemmelig kælder. Ja, det skulle være et eller andet. Jeg tror, det er den her bygning. Men jeg ved ikke, om du kommer ned. Nej. Hvad er der musik her? Er det her? Ja. Wait. Satan der. Landmark. Var det? Det var det, okay. Kæft, det er vildt. Hvad var på ned, eller hvad? Okay, hvad det var det? Åbenbart. Nej, der er noget, der ikke er noget inde i væggen herinde. Hvor er det? Haha! Nå, okay. Skulle man bare hoppe på den? Hvor mange væg skal man smadre? Det var det til gengæld. Ja, der er nogen, der er nogle gamers over, der er en, der løber der. Det er nok ham, der skød på mig tidligere. Kør ham ned! Nej, jeg kører dig. Jamen, vi skal da ikke. Skal vi da lade sig med en? Er nok. Kan man tage ham med? Check ham. Kan man sådan bære ham og tage med ind i bilen? Nej, kan man ikke. Er det AIS? Ja, det er så fedt. Check ham. På det AIS. Hvor laser? Meget nære er det der. Jeg føler bare, at AIS er blevet bedre til loot. Det er ikke som det der med sådan. Tror jeg ikke. Han rammer. Bitch. Stinker lige en her. Det giver han nok ikke af. Han død. Okay. Han er ikke meget liv. Jeg har lige en stink tilbage. Okay, det kom der. Oh, hey, han har 1 HP. Jeg rammer den en gang. What? Lol. 40. Ah. Hvad er det? Han... Tror han ramte den med sin RPG. Ja, de var ikke på samme måde. Nå, sådan en tank der. Hvor er der en gule XP coin? Den vil jeg gerne have. Skal man være i en... Jamen, skal være i et virkel. Det kan jeg ikke. Det er nu kan jeg. Nu er view distance så høj, end det der. Fik du den? Skal vi op til vores nabo igen? Ja. Der er en zipline i sgu. Vi kan farme lidt. Kan vi det? Ja, det bliver næste game. Åh, den drift der. Åh, vi er game med kæmpe store jæder. Oj. Lad os lige snakke om det. Altså han har kæmpe store jæder, så så stor svær han nok heller ikke finde. Nice, vi fik klokken. Jeg ramte en. Jeg ved ikke hvem. Åh, fuck. Renegade ramte 20 skjold. Skal lige lidt væk. Nice. Den anden er... 35 hvid. Han lå ham der for mig. Han finisher. Hvad er han? Han er oppe nu, bygger. Han har kæmpet sit morgen. Ja, han morgen. Ja. Nice. Wait. Der var en dernede, var der ikke? Det ved ikke, der er en tilbage. Jeg må være mere... Så skal vi lige finde en bil, Sakke. Så må vi nakke den sidst med en bil. Ja. Og chill out nu. Jeg er lige ved at lave efter en bil. Nej. Okay, hallo. Satan har kørt den her ned i en sum. Hun er. Jeg er næsten ude. Nice. Det røg vi igen. Vi røg igen alle sammen. Det kan vi bare sortne igennem. Han har jo grabberen. Nej. Ham tror jeg sgu ikke i forhold til bilen. Nej, det gør vi nok ikke. Jeg ramte den noget. Ja, jeg skal lige få lortet der. Han skal gribe selv med grabberen. Det gjorde han ikke. Det er noget, han skal ikke.
Jeg synes altid, når vi skal til live med den sidste, så har en grappler. Hver gang. Ja, men vi skal have en Iron Grappler. Vi lander i Agency. Ej, der er selvfølgelig ikke nogen. Jo, det gør vi godt. Det er den Lambo, der farver sådan derfor. Hvordan? Ja, det har jeg. Ja. Hvad laver du? Hvad laver du? Hvad laver du? Hvad laver du? Du skadede den også. Hvor må ramte den. Jeg er lidt hårdt, at ramte dig indeni. Men det gør det ikke. Plejer, skulle vi gå ind med stil. Vi flyver over jo. Ah, nej. Så går du bare ind igen. Forvirrer lige fjenden. Og der. Hvad ramte vi sakket med, at vi ramte alle andre? Wait, den ser mærkeligt ud, den kone der. Det gør du lige med, når hjælper med at fejle. Ja, det gør lige på mig. Der er nok. Der er et hold, der kan lige bakke ind i min boks. Ja. Åh, jeg flere skud i. Han er cracked. Jeg ramte en allerede. Han ramte en fast igen. Jeg ved, hvad de har lavet. Han har ramt. Han er skudt på hulet. Ja, han er ramt hjemme. Kommer en helikopter fra Agent A. Det er ham her. Det er fordi nogle flashes her. Fik du dem? Ja. Han lukker den ene. Cracker den anden. Åh, fuck. Okay, der er så bare tre næste, der sidder og holder bund. Og hopper han ud, det er hvad det for tidspunkt er. Et skud tilbage. Det var ikke nok. Han er væk. Han er der. Tænd nu damage med bilen, når man skal have party til. Jamen, jeg tror, det skal have med våben. Må jeg bare lige have hans skud. Skal vi ikke? Det skal han godt tro. Nej, jeg var lige. Punkterer den. Ja. Punkterer. Kan du komme ud med? Kom skud bagfra. Kan du komme ud med den bil? Ja, men. Han har ham. Det skjold. Han er ude. Han er ude. Hallo. Han er ikke død endnu. Nice. Han er oppeet. Nogen er svaret derude. Boys. Jeg må bare ikke lov til at pikke af folk i dag. Au. Ja. Fuck. Oh my god. Okay, hallo. Jeg prøver bare at... Okay. De gør det ondt ved jer, den bil. Ja. Pløj i marken. Ikke gør det. Er det crack? Nå, jeg er en. Det er fuck. Og det er en marauder. Cracket dusk, eller hvad noget. Nej, det er løgn. Tror jeg ikke. Jo, det her. Her stinker derovre. Du er ikke. Du er ikke. Du er lidt. Det er det sidste. Nej, jeg er lom. Nå. Du har flere biler. Hvor er iskudskort? Iskudskort. Det er han så dårlig til. Ja, ja. Ja, du laser der. Okay, det er sådan en harpun. Jeg sidder lige ind. Hvor er han snappet, så gør vi. Der er væst, det er måske lidt choksplads, så holder dig et liv, så jeg er nok noget der alligevel, men... Heller vær sikker. Det betyder, at vi kommer til angreb! Oh, nej, vinduet. Han failede lidt, den der. Mate. Hvordan? Han er nok. Nice. Hvad sagde den der? Hvad er det, der skulle gøre det? Åbenbart. Til månen! Hvad er det? Er der ikke nogen eksplosion eller noget? Det der er der jo ikke nødt til raket, det vil være. Så jeg, nu kan jeg ikke gøre det, eller hvad? Hvorhenne? Jeg skulle helt nærmere. Gør det. Nå, der. Hvad sker der, hvis man... Jeg skulle til at sige, det kan kun gå galt at hælde benzin på bålet. Men der skete ligesom ikke rigtig noget. Nej, du hældte heller ikke rigtig på. Nej, jeg blev kastet den. Det var ikke meningen. Vi laver lige en lille test. Ja, ja. Hvor hurtigt kan jeg køre her? Ja, de er hen ved airdroppet. Okay. Okay, okay. Jeg bygger floors. Kør hen mod airdroppet lige. Bare kør. Jeg skal nok bygge. Bare kør. Ja, lige frem til sydøst. Lige sydøst. Oh shit. Nej, han grapplede.
Hvorfor er det altid dem, der har grappleren? Jamen, det er ikke fedt, det er det altså ikke. Okay. Kan du prøve at sikre den? Jeg vil ikke. Og det er bare, der kører. What the fuck? Jeg prøver lige at gøre noget overhovedet på. Men jeg skal ud, hvis jeg tror, jeg kan gøre det. Jamen, Isco er ikke noget liv, jo. Nej, det er rigtigt. Det er ikke meget. Det er derfor, jeg tænkte... Det er måske lidt sakket, at det er for Isco dræbt der. Det ser vi ikke nogen. Nok en over sydvest. Det er et helt hold derovre, hva'? Og de sniper også mig. Fuck. Okay, det... What? Okay. Der er nok en over sydvest, men der er et helt hold. Og kæft, de rammer godt. Jeg har ham! Det havde jeg ikke. Jeg tror, man kan ramme. Jeg rammer ikke. Han gider ikke andet, end at gøre for mig. Han er død. Okay, nice. Ja, jeg fik også lige skulle væk i processen. Men jeg fik ham i skulle vågle. Jeg holder mig lige i pause. Skal man dele det der. Ej, det er løgn, der ikke sker noget. Åbenbart ikke. Der er ikke nogen lyde eller noget. Oh. Wait. Men det skal. Ah! Isko! Er det Marauders? Har du fundet flere venner? Nej. Okay. Der er to tønder, ikke? Jo, jeg har fundet en ven mere. Det er en Marauder. Jeg ved ikke, om du er af. Why are you running, mate? Og Marauder. Er kun. Nå. Ja, det er selvfølgelig falsk. Men mindre han er langsom i sumpen. Nå. Løber stadig. Mate. Ja, yeah, gør det ved ham, Isco. Efter ham. Han er skadet 40. Ej, der er lås på den her. Hvad fanden er det for noget? Han er knocked. Sådan. Og der er en guld XP coin. Tjek ham lige. Åh. Oh. Hvor er jeg ikke på coinen? Den kæmpe hold. Og der. Jeg har fundet den. Nøj. Jeg launcher lige over dem. Oh fuck, jeg slog blight eller hvad? Nej, det bugger bare. Oh my fucking god. Okay, fedt. Ja. Jeg cracker ham 130. Der er ikke så større skjold. Han er jo, han giver lidt tid med den, jeg sagde der. Han, ja. Okay, der var den fint. Ej, jeg tror, jeg bliver nødt til at stoppe, ellers jeg... Det var den. Hvorfor spækker en, der står på en rampe og danser? Fordi jeg er død til... Nåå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 å
Okay. Færre. Han er 50, ja. Mate, hvis du tager min nabo, jeg bliver... Oh my god, det gjorde han. Han tog engang en våben. Oh my god, fuck dig. Fuck dig, fuck. Han skal dø, han skal dø. Ja, han har puen. Han satte sig bare, han er kød videre. Ja, jeg går. Punkterer det. Okay. Fænger jeg det. Han tager en anden. Jeg prøver at punktere det. Ja. Fuck you, bitch. Altså, det er som det anden gang, vi bare løber efter en eller anden hele gamet. Ja, men vi behøver ikke engang fange. Jeg tror ikke, vi fanger ham, så... Altså, han er jo efter den anden Lambo. Så må han være her i nærmere. Så er det. Nå, men der er sikkert ikke mere fyr. Hvor er det her? Men den er lukket fyr. Han er så også løbet, han laver hernede. Efter ham! Han er her bag træet! Han... Nu... Han... Ej, det er simpelthen løgn! Oh my fucking god. Han er ramt. Det er nok. Han er livet. Han er livet. Nu er han eldanser. Han havde... Jeg var trådende på en lame, han havde 350 metal. Det er sagt, det er vores. Der er også en lambo her, nå. Det er også vores. Ja. Yeah. Der er ikke nogen shotgun, det er sådan. Nej, vi kan bare bruge den af den her. Den er lila. Kan man egentlig bruge dem her, de står ved at til at fylde dem med? Der er en, der sidder oppe på... Nej, kan man ikke. Kan vi køre det op? Selvfølgelig kan vi det. Okay. Ja, de chokker. Ja, chokker jeg. Jeg parkerer de her. Jeg rammer 40, hvordan rammer de der 40? Jeg har 60. Jeg har heller ikke nogen. Jeg ved. Nice. Der var det en. Der er også en XP coin. Godt med fight. Okay. Der er en runde her. Jeg lader det, som om jeg ikke siger det. Hvad så, mate? Hvad så, mate? Åh, han er chokker. Hvor fanden blev han af? Så står han der på en sniper.
en bitch. Ja, spis lige, man. Nok, der er hans mate. Jeg nok ham der med Caddy Longstrom. Okay. Jamen, han ramte 8 der, crack her med. Han død. Oh, jeg skal lige prøve noget. Den kom ud. Er de på dig, 76. Eller? Okay, jeg kommer. Kommer de her hjem. Jeg kommer lige tilbage. Min nabo har ikke så meget liv nu. Okay, hvis man en bil og launchpad, så ryger man af bilen og launch. Det er godt at vide. Ja. Og når min bil sådan er sådan lidt nede. Jeg har lige skiftet til min truck her. De er hoppet på helikopteren igen. Kan I komme ud af den helikopter, det er her? Han crack ham på siden, han har 1 HP. Han prøvede chok, tror jeg. Han nok. Oh, bang! Ja, han havde chok. Han døde der også, man. Ja, det fik ham. Han døde sgu med router. Ej, det er uheldigt. Crack der nu. Nukket den ene. Nice, han får lawn. Jeg ved ikke, om du har ham med chokken, var det? Det var det ikke. Ja, han, den anden fik lawn, så. Da, så er vi klart ind op, du. Yeet. Det spotter jeg aldrig. Okay. Vi kan næsten prøve, at vi kan lande på nogen. Ja. Det føles som om, at man ikke bygger hurtigt nok nogle gange, når man er i topfart. Ja, bare trust. Jeg skal også lige passe på, at der ikke er et build limit. Prøv at vi er høj nok op nu. Prøv at vi er tiltid til. Så er det lige en platform. Nej, de skal lige for os! Hvor? Der. Ej, det er heldigt. Okay, vi parkerer lige bilen her. Ja, de vil bare smadre bilen. Bitches! Cracker jeg igen, Laguna. Åh, der dør hun ikke. En lige over mig. Åh, jeg kan da komme ud derfra, hvor den tror jeg. De er begge to loaded, dem to her. En der nu, den. Fuck, okay, ja. Nice. Nok er den ene her. Kom, vi skal også gerne ned. Det så du ham fra før. Ja, okay. Jeg fik de to her. Han er ude. Han er cracked. Jeg giver dig ind. Han er oppe. Fuck. Lige for ham. Kom ned. Kom også ned til kroppen. Vi kan stadig blive væk på halvdelen af de ting her. Det er ham, der har været i chat hele tiden, ham der. Bare til. Du har masser af tid til hende. Han er borte. Laseren! Ikke meget laser. Absolut lige lasert. Kæmpe laser, mand. Så sidder han nu, og så derovre. Han er chokken. Oh yes. Han er også minis. Det var måske lidt det meget. Du kan poppe minis. Ja, det kan jeg. Det er lidt sjovt, det. Oh, det er godt en god, meget, meget god idé. Åh nej. Så er han bag i træet, da? Ja. Han kan ikke have mange mats. Han er det, jeg vil kalde det. Ja. Oh yes. Opdætter. Oh, han er med op. Du lige har afgivet ham. True. Jeg synes, han har lidt mange mats også. Jeg har ikke, faktisk ikke så mange mats, når jeg tænker over det. Han kommer ud. 70 hvid. Han skal rammes. Han skal bare rammes. Jeg er ikke match. Han skal bare rammes. Han skal bare rammes. Huha. Er du ikke lige et episk skybase win med en bil, men altså? Ej, det er alt andet end episk skybase. Ja. Det er faktisk elendigt. Men pickaxe, det er også altid god. Lige slutte af på. Ej, det er det.